Jeg vil gerne have, at I kigger på mig, fordi det, jeg er faktisk helt tryg ved at være her. Godmorgen. Godmorgen. Er du lidt pevset i dag? Så vi ventede lige, og så kørte vi. Fin body, du har på. Laura. Ja. Og så hej. Mor laver morgenmad. Ja, med en arm. Med en arm. Fordi at Nova er lidt pevset i dag. Det var han faktisk i går. I kan lige se, hvordan det gik med anden lur i går her. Det var lidt forfærdeligt for mig. Hey. Så jeg måtte ringe til mor og få hende hjem fra arbejde, fordi at, det kunne jeg simpelthen ikke få stoppet. Men vi har lidt, vi tror, det lidt har noget at gøre med tænderne, ikke rigtigt? Jo. Hun har to hernede, som er nærmest er ude, og så har hun tre i jordmunden. To halvvejs ude, og så en på vej ud, så det har været det. Man kan ikke se det lige nu, men du har været lidt sur. Det er så sjovt, du altid er sådan en god performer på kameraet. Ja, performer man. Men når vi er alene, helt alene, uden kamera, uden venner og besøg, så er du en lille strid en. Men ja, hun er selvfølgelig skide sjov. Og skide så stadigvæk, så hun har sine moments. Det er lidt Alona mor og datter dag i dag. Jeg skal lige ud og fotografere en veninde, der er gravid, som skal føde her lige om lidt. Den her måned, ikke også? Jo, lige om lidt. Lige om lidt. Min uge eller og min uge eller sådan, så jeg skal stue, hun har været pop, så vi har begge to har fotograferet nogle veninder, der er gravid og sådan noget. Jeg lige synes, at de fortjener at have nogle billeder, de kan kigge tilbage på, nogle gode billeder. Så det skal vi gøre. Hey. Yeah. Det er rigtigt. Og så var det egentlig meningen, at jeg skulle træne her tidligere i dag, men jeg har været så træt her de seneste par dage, at det har jeg bare ikke fået gjort. Men som sagt, nu har jeg fået indstillet kamera, som jeg tror, jeg gerne vil have det. Men det finder jeg først ud af senere, når jeg ser det lige igennem. Så vi gænder med et eller andet. Nu har jeg taget det der face-app væk, så min ansigt er helt retoucheret på forhånd. Du ser sød. Så jeg prøver at holde kamera på mig, og så må vi se, hvad der sker, hvad jeg får tid til at filme, og om det her hoved bliver til en vlog. Så vi får også besøg her om ikke så længe af Emilie, tante Emilie. Men jeg når måske lige at smutte inden, eller efter hun er kommet på besøg. Så det ser vi lige på. Alright, jeg skal lave noget kaffe. Klar til at få de første lure på dagen? Ja. Yeah. Det tror jeg altså. Jeg tror, du ser træt ud. Ja, jeg tror, de der tænder. Ja. De driller altså. Hej hej, godnat. Eller sov godt. Nova skal til at sove nu, og klokken er 09:19. Jeg tænker lige for uden et tid, så kan jeg lige tage over og træne, inden jeg skal ud og fotografere min veninde Nita. Så ja, det gør vi så. Kom jeg ind lige ud af døren på vej derover. Heldigvis er der en Fitness World cirka 300 meter fra hvor jeg bor. I forhold til de her daglige eller hverdagsvlogs, så kræver det måske, er det måske en meget god idé, at jeg bare altid har det her kamera på mig. Så skal jeg altid filme noget, når jeg synes, det giver lidt mening at fortælle om. Eller det kunne være lidt spændende at fortælle om. Ellers kunne det også bare være rimelig random. Jeg tror, jeg føler ikke rigtigt, at der er behov for, at der altid skal ske noget specielt i min video. Men I kan i hvert fald lige følge med og se, hvordan det er at være far og være selvstændig i et forhold, hvor den anden også er selvstændig. Og så under hele det her coronatid, hvordan tingene er meget, hvad kan man sige, begrænset for, hvad man kan lave. Men altså, ja, det I har set indtil nu er typisk sådan, det er for mig på en ret normal dag. Så er det fedt. Thanks. Hvor har du været hen? Jeg arbejder på.
Når I er medical center? Nej, jeg laver stadigvæk imod med. Skal du lige maske på? Jeg slukker jeg lige for jer. Jeg tror ikke, man må finde den. A few moments later. Du har lige været... Ja, det er helt perfekt. Ej! Ej! Jeg sagde til Emilie, at hun skulle sove til kort i, så det er perfekt. Ej, så... Hvad så er du? Hej. Se, det er dig selv. Kan du se dig selv? Nu kigger du på skærmen. Ja. Det er helt... Åh, oh, nej. Det var super. Det er super dansigt. Di-di-di-di. Skal man tættere på? Okay, jeg fik trænet. Og jeg kommer vist nok til at vække hende her, den lille. Tante Emilie kommer lige om lidt på besøg. Og jeg skal ud til Østerbro og fotografere Nina. Det bliver sgu nok lidt forsinket, men det går sgu nok. Okay, jeg skynder mig. Hej ven. Hej hund. Hvad er det nu, han hedder? Hvad siger du? Hvad er det nu, han hedder? Baltasar. Eller Balto. His friends call him Balto. Åh, hvor smukt. Hej. Hej, var det flot. Ja, så vi rykker over i en dagshistorie. Og meget mere åben. Meget mere åben. Det er lidt noget andet. A few moments later. Vi ses. Vi ses. Tak for det. Ha' det godt. Ha' en god dag. Vi ses. Så fik vi lige skudt de billeder af smukke og gravide Nina. Jeg skal lige se, om jeg må lægge nummer. Det er ikke sikkert, jeg må det. Men jeg fotograferede jo faktisk også deres bryllup. Og jeg kender så Nina way back fra back in the clubbing days, hvor vi gik meget i byen og sådan noget. Jeg besøgte Nina i Hongkong, der boede derovre, lige nogle dage. Og så har vores venskab ligesom bare været ved siden dengang. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor lang tid siden. Det er måske 10 år nu efterhånden. Måske længere tilbage. Jeg er så dårlig med det med datoer. Anyways, jeg får skudt de billeder. Jeg håber lidt, jeg får lidt tid til at kigge på dem i aften. Nu skal jeg lige ringe til Alona og høre, hvad, om jeg skal købe noget ind til aftensmad. Det er måske meget god idé, nu hvor jeg prøver alligevel er ude, ikke? Så gav Nina. Nej, nå, sødt. Er det okay, jeg filmer? Ja, selvfølgelig. Ej, hvor dejligt. Ja. Hvor sød. Ej, vi skulle da også have lavet en til hende, var jeg ikke? Ja, I får billeder. Nej. Yeah. Ja. Er det et tips med til dig? Ej. Hvad er det for en fin en? Jeg ved det ikke. Den kunne bytte sig alt muligt, sagde hun. Jeg sagde, hvis det whatever, så er hun nok pisse ligeglad med, hvad der er i. Ja, men, det er det er noget meget sødt papir. Jeg tror faktisk, det er ret fin. Er det for fint sted? Fint butik. Det er for den. Hun har været god. Ja, hun er så. Vi har haft det rigtig godt sammen. Vi har hyggeligt. Du skal se, det kan være, vi skal indsætte nogle... ej, hvad er det fine? Ej. En Africa stacker and bag. Hun ligner faktisk ikke sådan, at man tror så fejl med tips måske. Jamen, det er jo også, hvis du har pakket den ud fra, at du synes, den er spændende, ikke også? Ja, pakket den ud. Det er fair nok. Op på, men hun har også, skal altså, hun har fået... Hun har fået lov til at smage limonaden. Nå, det er helt, en drug. Er det en drug? Ja, hun er helt spændende. Limonade hvorfra? Det er Bornholms mosteri. Nå, derudfra. Ja. Jeg elsker det. Det er fint poser. Hvor får man den? Det er bare stakket godt til. Nå, tak Nina. Hvis du ser Nina. Ej, hvor er det fint. Ej, hvor er det fint. Wow! Mere legetøj. Ej, hvor er det seje. Mm. Og søde. Yeah. Noget nyt legetøj til dig. Det.
Det skulle du også bruge. Kan jeg godt snide lidt? Ja. Yeah. Hun er seriøst helt druggy. Helt insane. Oh, mamma. Skal du holde dig kæft, mand? Ej, nu synes jeg, at det er blevet svært at finde til at drikke mere. Ja, der må komme lidt lemonade i. Nå, Nova har opdaget lemonade. Hun er ellers normalt ikke så tosset med at drikke vand. Så. Jeg har købt de her Up & Go. Ja. Det er også fire, er det rigtigt? Fint. Ja, det er hyggeligt. Hun er jo stor, stor. Nej, det er det rigtigt. Godt. Nå, tilbage til arbejde, yes. Nova. Hvad skuer mit øje? Med de gyldne dråber. Sådan. Sådan. Det var godt. Yes. Sådan. Lige en lille frokostpause, så tilbage. Nej. Og jeg var lidt bange for at tænke, hvis vi så kigger. Hvad fanden er det her? Leg strap. Inner belt. T-shirt. Nice. Ronin Tactics. Hvis I spiller Warzone, så ved I også godt, hvem Ronin er. Det er en af figurerne, som også er med i spillet. Rigtig ægte tidlig krigsveteran, soldatveteran, som har været en Green Beret fra the US military. Så han har startet firma op, hvor de laver alle de her bælte her, battle belts. Og de har blandt andet også lavet nogle JBC, altså nogle plate carriers, og så har han så fået skaffet sin egen. Eller for lavet sit eget, hvad hedder det, consulting firma, hvor han ligesom oplærer politifolk og andet skydefolk og private folk i, hvordan man skyder og taktikker osv. Men han har så også lavet det her brand ved siden af, der har bestilt en t-shirt fra, men han er også rigtig kendt for de her battle belts, som skulle være sindssyg kvalitet. Jeg har allerede to andre battle belts. Det første ved jeg ikke, hvor jeg er fra, det andet er fra et eller andet billig lort fra AliExpress, som man virkelig godt kan mærke er noget billig lort. Og så nu har jeg endelig fået det her belt her, som jeg har ønsket rigtig lang tid. Så det har jeg købt. Der kommer noget 12 på. Det glæder mig ikke til at få. Så har jeg købt nogle leg straps også til min lårhylster. Så det er nice. Men du er jo også stærk. Det havde vi sgu da. Altså sådan, det er jeg jo. Det er jeg også. Jeg føler, vi er sådan nogle, der netop er stærke. Ja. Det var så hyggeligt. Se, hvem der er vågnet. Helt sur. Lidt sur. Så holder du op, fordi der er kamera på. Eller sådan-agtig. Sådan der. Den er lidt sur. En kort lur. Til når der går en skat. Men jeg sidder jo lige og i gang med billederne, som jeg tog tidligere med Nina. Jeg tror ikke, det er sådan en god idé, at jeg viser sådan nogle intime billeder. Det er altså intime. Men du ved, let og påklædt. Og det er også meget lige pludselig, at jeg skulle vise hud til alle jer, som hun ikke kender til. Hun kender jo ikke så meget til YouTube-verdenen. Jeg spørger hende lige først, om jeg må vise nogle af billederne, så hvis de kommer nu. Og hvis de ikke kommer, så fordi de gerne vil holde det lidt privat. Men jeg har kun nået halvdelen af billederne næsten færdig. Klokken er 4, så jeg vil rigtig gerne blive færdig med de her billeder, inden jeg skal begynde at lave mad til familien. Så er dagen sådan lidt efter det, så nærmest slutagtig. Hvor vi sådan egentlig får spist en aftenmad, jeg laver aftensmad, og jeg har allerede købt den. Når vi så spiser aftensmad, så skal vi lige holde den kørende i en time, og så får den, typisk så får Nova så i bad, fordi det gør hende jo trættere. Og så gør det nemmere for Alona at få hende i seng, men her på det seneste har det taget omkring 45 minutter til en time, før Nova falder i søvn. Så det har været lidt en kamp for Alona. Jeg har bare chillet. Det er sådan lidt, vores dag er på en typisk dag for både Kenneth og Alona. Det er bare børnepasning, det er at være forældre og lidt arbejde, hvis der er noget arbejde. Og så får en computer, der sidder og arbejder. Så det er ikke fordi, det er mega spændende. Og det måske også være nogle af de ting, der sådan har afholdt os lidt, eller mig, for at lave vlog hver dag. Fordi det er lidt det samme, ikke? Så skal jeg lige pludselig begynde at skabe noget for at kunne lave noget vlog. Og sådan skal det heller ikke være, for jeg skal også bruge rigtig meget tid herhjemme og passe på familien og sørge for, at alting bare kører herhjemme. Så derfor er det lidt svært at lave vlog til jer. Og det er heller ikke helt fair, at jeg går ud og laver sjove ting, så jeg kan lave vlog.
Og så er Luna skal være hjemme og passe den lille. Har jo en fast søvnrytme, som så betyder, at der er altså nogle tidspunkt, hun bare skal sove på. Og hvis hun ikke får sovet, så går hun helt bananas og helt skør, og så bliver resten af aftenen rimelig besværlig. Så vi prøver at holde tidsplanen, og det er faktisk rigtig vigtigt, at man holder tidsplanen. Så det er det samme med at bare se nogle venner, som også har børn. De har jo nogle andre søvnrytmer, så de sover måske ikke på samme tidspunkt osv. Så det kan være lidt svært at mødes med de andre venner, som også har børn eller babyer osv. Også bare helt generelt bare mødes med andre og tage ud og spise sådan nogle ting. Der er mange ting, der bliver taget fra en, men jeg vil mene, vi vil mene, at det er det hele værd. Anyways, hvis I ikke har set billederne, så skal jeg i hvert fald til at gøre dem færdige. Så det går jeg i gang med. Jeg er altså lige blevet færdig med at redigere billederne, og så de her to her. Jeg har været nede i sandkassen og lege i dag, og så har vi lige lært det, at man skal huske at tjekke blæen, fordi at da vi lige skiftede her, så, og som I nok kan høre om, rimelig utilfreds, fordi hun også har sovet med det, så var blæen fyldt med sand. Altså ikke fyldt med sand, men der var alligevel en lille smule. Der er god sandpapir og nummer. Jeg har fået sandpapir og nummeren der. Men der er ikke sket noget. Der er ikke sket noget overhovedet. Men vi tror også mere, at det er tænderne, der irriterer hende, siden hun er så sur. Nå ja, men jeg bliver færdig med billederne. Og klokken er allerede 9:30, og jeg skal til at tænke på at lave aftensmad. Jeg mangler lige nogle små ting, og så tænker jeg, at jeg skal lige ned Netto og hente det sidste der. Og så sker der egentlig rigtig så meget mere i dag. Hvis jeg vender tilbage til kameraet, så er der måske et eller andet, jeg har på hjertet, jeg gerne vil sige. Dad life, parent life. Fortsætter jo, uanset. Vi er ved at nå til vejs ende i den her vlog, og Alona har lige lagt Nova i seng. Faktisk lidt tidligere, end vi plejer. Mm. Men vi tror, hun har det lidt skidt på grund af tænderne, så hun har været sådan helt pjøset her til aften. Det så I også, at hun var sådan meget sådan, og så hun var sådan meget mor-klingy. Så det var måske meget god idé at lægge hende i seng sådan tidligt. Ja, yeah. Det er altid lidt et sæt. Ja, for det kan være, hun vågner. Det kan være, hun vågner tidligere og sove igen. Ja. Det er så svært. Så det, men hun er jo 10 måneder, bliver 11 måneder lige om lidt, så hun er snart et år. Det er altså ret vildt. Ja. Der er bare lidt om, det er gået et år. Mm. Den her tid, vi vil altid pleje sådan, når vi har fået Nova i seng og sådan noget, så plejer vi bare at bruge den på sådan lige helt relaxet, stille og roligt, chill. Der bliver der kigget på telefonen, og der bliver enten kigget på arbejdet, eller I ser en film, eller jeg ser en film, og så arbejder Luna, eller så sidder jeg og gamer og sådan noget. Jeg har bare ikke haft lyst til game her på det sidste. Jeg har faktisk ikke gamet nogle dage nu. Ja, jeg har bare været sammen med Luna. Så er det egentlig bare det. Nu vil jeg sætte en dårlig, eller en gammel Arne Schwarzenegger film på. Tak for nu, og husk, hvis I kan lide det, jeg laver, så husk at subscribe til kanalen. Giv mig en thumbs up, smid en kommentar i kommentarfeltet, og slå på den klokke der, så jeg ser den video. Ses i næste.